Hej far, her kan du se korridoren, som ligner et gammelt hotel med de her døre, som har det her udsmykning. Så træder man ind her i entréen, hvor der er en dørtelefon og en knagerække bagved her. Og du kan se, sådan her ser entréen ud. Der er de her lamper, der sidder på siderne, og så er der et trægulv her. Og hvis vi går ind, så har vi 2 døre på højre hånd. Den første er her, og det er soveværelset herinde. Og du kan se, der er et spejl bag så døren, hvis du kigger rundt her. Kan du se, hvordan rummet ser ud. Og se, der er stadigvæk stillads udenfor. Sådan her ser rummet ud herovre fra. Hvis du kigger her, kan du se udsigten. Der er en vej dernede. Og ellers er det mest hustage. Der er som sagt 2 af de her vinduer. Hvis vi går videre, så kommer vi tilbage ud i entréen. Og lige ved siden af soveværelsesdøren er der så badeværelset her, som er holdt i nogle yndige pastelfarver. Og så er der et stort spejl her. Se, der er sådan et sjovt badekar og en hylde. Så det er et forholdsvis småt badeværelse, men fint til formålet. Så hvis man går ud her igen i entréen, kigger ind her, kommer man ind i stuen. Og så kan man se her,